Julefrokost. Mange skulle da snapsen. Julesnapsen! Det var det eneste, der ikke måtte ske. Hvis jeg finder ud af, at alkohol næsten har drukket den, så er I færdige. Vi skal nok finde ham. Vi finder alkohol. Drenge, vi skal afsted. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own. Oh, fuck. Oh. Hvad sker der? Hvad fanden? Der er sgu da åbent derinde. Kan jeg lige gå ind og sove? For helvede, det er kraften altid alkoholisten. Det var kraftet med nissefar, han er ret, mand. Han ligger sgu da i en busk eller sted, den kæmpe brænder. Han har jo drukket den skide snaps. Han drikker altid alt for Hvis meget. han har drukket snapsen, så er han færdig. Nej, Så er han inden for færdig. Vesten drikker sgu da ikke. Vi må finde ham. Vi må finde ham. Vi skal finde ham. Hvor er den snaps? Kæft, hvor der er koldt, mand. Kan vi ikke gå indenfor? Vi ikke til hjem. Please. Derovre. Der er åbent der. Ja. Kan være den. Vi skal tjekke. Gud, jeg skal virkelig pisse. Jeg tror at få noget, du kan pisse ud af. Altså, vi prøver lige at tænke, hvor den snaps skal være. Så går vi på toilet, altså. Så hop med ham. Hop med Tak. ham på toilet. Kom, ja, du skal ikke med. Kom med ham. Gå nu med. Altså. Røvklamme, de toiletter her. Fandme altid pis. Ja. Prøv at se, for helvede, altså. Han er ned på røven klam på dem alle sammen her. Hvad fanden? Nu venter vi her, mens Janne er på toilet. Hvad er de her udenfor? Hvor er han? Hey. Ryan. Du er også med. Jeg går. For helvede, kom der med! Hvor fanden er snapsen?